Uafhængigt af om du har brugt autoformatering, kan du ændre din tabels formatering manuelt. Dette kan gøres fra en og samme dialogboks. For at ændre manuelt skal du markere de celler, som du ønsker at ændre. Klik på menuen Formater og klik på menupunktet Celler. Vælg det aktuelle faneblad og vælg de ønskede indstillinger. Når du har ændret de indstillinger i de forskellige faneblade, skal du klikke på OK. De markerede celler har nu de valgte formateringer. Du kan tilpasse kolonnebredden ved at dobbeltklikke på stregen mellem to kolonnebogstaver.